er lidt dukke. Du er lidt dukke. Er du dukket? Du er dukke. Jeg er ikke bedukket endnu. Du er dukke. Rens dem lige, rens dem lige. Så, skal vi lige. Så. Sådan der. Vi er havnet på Smukfest. Det her det er første dag. De åbner først rigtigt på onsdag. Det er søndag i dag. Men campen, de er åbnet. Og jeg skal spille her om 30 minutter. Der er fucking mange mennesker, der er. Altså, jeg har ikke set scenen endnu. Jeg har ikke set nogen. Ved du, hvordan vi kommer derhen? Jeg ved ikke en skid. Kæft, der er godt tryk på. Der er fucking mange mennesker. Kæft, det er nøjeren der. Jeg har jo fået videre nogle af dem, der sidder herinde om bagved. Nogle af de ansvarlige med andet sjovt. Nogle, der lige har været ude og tage en temperaturmåler. Der er fucking mange, der sidder og snakker med mig i dag på festivalen. Ja, det var nummer 1. Om at i dag, det skulle blive for, eller det her Jackstyle Act, det skulle være fucking sindssygt. Ja. Så forventningerne er de høje. Ja, jeg tror også, det bliver sygt. Ja. Det er prime tid. Jeg tror nemlig også, det er prime tid, fordi det er jo første dag. Sidste år, der spillede jeg på Smukfest i sådan en bar på sidste dagen, hvor alle de unge, de var taget hjem, de var helt brugt. Men det var dag, hvor folk er mødt op. Altså, alle møder jo op i dag, og de forventer jo, at der sker noget fucking sygt. Der var mødepligt i dag jo. Der er fucking mødepligt, og der bliver taget fravær. Så det er bare i gang. I gætter aldrig, hvem det er, der skal introducere mig, inden jeg skal på scenen, fordi når man spiller festivaler, så er der konferentier. Jackstyle! Er det dig, der skal introducere mig? Kan du ikke lige binde lige min sko? Binde min sko, kom nu. Binde lige min sko. Er det fint? Jeg tager også en. Sygt, du ikke tager to. Skål. Skål. Men det er ikke suspekt, rørende. Nej, skål. Er du sindssygt en linse, du også har på, i forhold til, det er bare en blok? Det er fordi, jeg skal kompensere jo. Jeg har ikke en stor fed bil, så jeg skal bare have en stor fed linse. Stor fed pik. Ja, meget lidt. Så skal jeg også have din. Min penis? Ja. Jeg skal arbejde den som selv om lidt. Vis du så din penis henne? Nej. Bare lige for at gøre folk glade. Nej, jeg tror ikke, de er glade, når du kommer. Vi spiller for hårdt. Hvad er det bedste nummer, du spiller? Jeg har jo lavet et edit af Amager Ting, som jeg ved, at du står jo for labelet, der har om 69-drengen. Ja. Så der har jeg et remake, som godt kalder med det. Ja. Hvad har jeg ellers? Jeg har lidt drum and bass med også. Okay. Og jeg har jo et edit af Fuck dig, min lange, der går i drum and bass. Det er godt, hvis du vil have det. Jeg har også... jeg vil hellere det der... Nu laver det her losing et... Ja, det er også fedt. Det er fucking sjovt. Og laver det her... Det der stykke trompeten. Den er rigtig god. Stykke hornet. Jeg tror ikke engang, jeg har ikke vist vloggen mit backstage. Den skal jeg så lige se. Står der her. Kommer man ind. Prøv at tjekke her. Der er sådan en lille hyggepladeafspiller her. Lidt LP herovre. Godt med snold, nu vil lige rode det til allerede, fordi vi lige skulle have fikset en masse ting. Jeg har fået Jackstyle håndklæder, og jeg har fået et par stykker af dem. Hvilket er fucking varmt. Men var det noget med, at du havde bedt om en hotellavkage? Det har Julius bedt om. Det er ikke uden jeg vidste. Så det har været ham, der har været lækkersult, mens han stod for det. Men det har vi ikke fået. Det er også fint nok. Men Heineken, dem er der rigeligt af. Så er der lige lidt koldt vand at drikke. Der er ikke meget solvand, godt nok. Men det er nok også godt nok. Men prøv lige tjekke den vogn her. Det er sådan en akustikvogn. Det ligner jo basically sådan en saunagus. Der var tre over det hele. God akustik herinde. Der er lige under 20 minutter til at... Nej, der er et kvarter til, at vi skal stå klar. Jeg har Thai Coke med. Jeg skal lige tisse den. Jeg har Thai Coke med. Thai Coke? Ja. Hvad er det? Det der er med det, det er, at hvis du lige gør sådan her... Er det ikke, hvad smag har I fået? Det er alt sammen. Hvad smag har I? Tror du, det er et fucking lotteri? Det er alt sammen det samme. Hvis man ikke er så rutineret af det her, så bliver man måske lidt overrasket over, hvor fuck meget det bruges af munden her lort. Jeg spurgte lige, om det var pop-rocks. Altså, er der koffein i? Det svarer til cirka 3 Red Bulls. Nå, jamen så god idé. Jeg skal gøre det, mens jeg er fucking nervøs. Så ryster jeg slet ikke med i forvejen. Hvorfor er du nervøs? Det er da fordi, jeg skal op og spille for en rigtig mange mennesker. Men det har du gjort før, jo. Nå, jamen ikke på Smukfest. Det her, det er jo Champions League inden for festivaler. Det skal nok gå. Jeg skal fodbold på, så jeg kan se folk. Der er styrke i. Klokken 12:30, mand. Den næste DJ, der går på. Han kommer til at gøre, at I aldrig nogensinde går i seng. Så kærligheden er vi klar på, at aldrig nogensinde går i seng. Er der nogen, der har spillet Fortnite med ham? Nationalitet, når vi er tilbage. Ja, og de som jeg i blandt, de har bare, når vi er tilbage.
vi virkelig gerne have, hva'? Nej, kæft, mand. Giv hundene, hvad de vil have! Vi spiller Fortnite. Vi spiller all day, all night. Det er ikke for sjovt, men det er for life. Kæmpe for dig, der spiller for jer! Fucking Fortnite. Smukfest, tusind tak for i aften. Jeg håber, I får den bedste festival nogensinde. Og kæmpe skud til ind i Fortnite-tøjen her foran. Smukfest, tak for os en god festival! Høj kæft, det var bimske der, mand. Var det sjovt? Det var fucking skæg, mand. Det var fucking sindssygt, det der. Og jeg faldt lige på vej op på, jeg blev nødt til at kramme foran scenen. Så skulle jeg lige hoppe en halvanden meter. Der var langt ned. Og rigtig langt ned. Især når man er 51. Det var sindssygt. Jeg skal lige over svede af, lige have noget vand og så lige recap. Jeg, jeg har faktisk lige noget at spise dig. Lange er lige den trøje net op. Ej, ja, vi har lige streamet hele showen på Twitch også. Men der er noget, vi lige skal have vist dig. Hvad så? Vi var i vognen. I vognen? Hvad fede tillekagen? Jeg ved ikke, hvad det er, jeg har skrevet på, men der er et andet, der er blevet leveret. Nu lukker du lige øjnene. Det er resten af rideren, der er kommet. Det er resten af rideren, der er kommet. Det var sgu da sent. Hvorfor kom den nu? Det må betyde, at vi skal være stive. Ja. Der er jo ingen lavkage her. Er det det? Nej, der er ingen Nutella-lavkage stadigvæk. Og de sender åbenbart heller ikke Red Bull her på festivalen. Det er for is. Det er for is, simpelthen. Ja. Hvorfor kommer de efter? Jamen, det ved jeg ikke. Lad os få lidt musik på. Vi er blevet færdige med at høre pladen her. Den er kørt til enden. Vi har rykket lidt af det diverse, vi fik os efter showet her. Og vi sidder faktisk stadig og streamer inde på Twitch. Det er lidt wild. Vi har faktisk streamet 11 timer i dag ved et uheld. Ja. Ved et uheld? Ja, fordi jeg skulle... jeg var derhjemme. Ja. Og jeg var færdig med at forberede mig DJ-sæt til nu kl. 15. Vi skulle først køre ved sådan noget 19-tiden. Bare brække. Og så startede vi en stream. Og vi kørte derned. Vi har været på kød. Vi var på kød i Aarhus. Det var sindssygt. Og så har streamen kunne se hele fucking showet. Og I kan lige se nogle highlights fra streamen her. Måske spiser på kød i Aarhus, nede ved åen. Det er lidt nede, jeg skal bruge 3 dage i København. Jeg kører onsdag til København, så er hjemme igen fredag. Og skal jeg køre hele holdet fra færgen og så op til Aalborg. Så kunne jeg godt tage på smuk fredag aften, men det er sådan, jeg har ikke noget sted at sove eller noget som helst. Jeg skal ikke bede om at campe. Det må gå godt. Det går op og ned i showbiz. Jeg har altså det med min hørelse, fordi at, jeg hørte ikke som værsgo, jeg hørte det ligesom skål. Jeg finder lige lidt. Altså prøv at... Det her, Wally West. Jo. Så må du også shout out. Altså godkendt. Sindssygt slik. Altså godkendt. Mark er her, vi lige har mødt. Han skal godkendt. Nej. Ja, det er, altså, jeg troede, det var noget udlandsk eller et eller andet sindssygt. Men det er det ikke. Det er fucking legit. Farum, altså det er helt, det er helt dyr. High-end slik. Dyrdrenge. Festen her, den var sindssyg. De er ved at lukke og slukke for i dag. Fucking vild fest, de har holdt. De andre, de sidder lige ved at færdiggøre streamen nu. Jeg har lige været inde bagved backstage og hente den her harddisk. Fordi at de filmede hele showet op på de her skærme. Og det har vi så haft mulighed for at få udleveret. Jeg skal lige at spille godnatssang for jer. Det er værd at lave. Jo, der er ballon også. Hold kæft, mand. Der er god fest her. Det var det i hvert fald. Vi skal ud og mærke stemningen her på campen af, fordi nu... Ej, folk er nok ved at gå i seng. Jeg har lige spillet godnatssang for folk. Og klokken er snart 2:30. Vi skal Bro er blevet ristet op med samtlige piger på hans Instagram. Og det er lidt noget lort, så nu bliver vi nødt til at gå rundt til hver og en camp for at finde dem. Det må gå godt. Det må gå godt. Men jeg håber, at du skal sove her i nat, og jeg bare kører hjem. Det fede ved det, det er, virkelig, at jeg har lige fået at vide, at du har et telt her. Det har jeg åbenbart også fået at vide. Ja. Vi skal over til en camp nu, fordi jeg gik live på Instagram tidligere med nogle gutter, som ventede. Så der skal vi hen og møde de gutter. Og jeg skal til på Instagram, så vi venter lige på, at de kommer. Og så skal vi lige se deres camp. Det er faktisk, det er fedt. Det er faktisk rigtig godt. Jeg er smirnet op, jeg har fået vidt, at der er spand deroppe. Det er måske bare lidt for sent at spande. Altså, bro, på lige tjek. Det er fandme ham, der ser ældst ud her. Du er fandme også lidt gammel. Det er sindssygt. Jeg er 22. På det her billede. Nej, jeg har været 17 der. Jeg var skus, ja. Jeg har siddet nu. Det er faktisk goji. Det er faktisk goji. Så tager vi billedet igen om 5 år. Hvor du er 22. Og du er sushi. Præcis. På smuk, vil jeg mærke. Eller i Elgen. Eller i Elgen. Samme med Elgen. Helt ærligt. Hvorfor kommer du ikke
kommer han ikke, Jax? Jamen det ved jeg ikke. Prøv at... Han står bare jabber og jabber og jabber. Der er sket det, at døren derovre den lukker om 5 minutter. Så vi har 5 minutter til at lave en fuld rundvisning på Smukfest her. Der sker noget sindssygt. Vi har cirka 3 minutter til at lave en fuld rundvisning her. 3 minutter? Ja, fordi den der port derovre, som vi skal ind at, den lukker om 4 minutter. Så må de åbne. Det er fandme ikke så. Det er nok Danmarks smukkeste festival. Hold min hest og kald mig Johanne. Det her, det er lidt roskilde i forhold til det er en kæmpe. Det her, det er en mark ud af tre. Mark, for helvede, Dan og Mark. Hvad sker der derinde? Prøv lige det der Smirnoff nu, ja. Det skal vi lige se. Vi skynder os lige. Nej. Vi ser, hvad det er. Hvad sker der for, at der er en hackflug med dem på kampen? Jeg ved ikke, hvad det her er. Vi skal videre. Vi må videre. Altså, det gør der jo ikke! Papirerne, de har lidt problem, de er ved at sætte deres camper op. De har spillet fire på en hel dag, så de har ikke fået fundet deres madras op. Det virker deres punkt. Jeg spørger sig om festival. Nej, det er det ikke engang. Det er faktisk ikke. Men jeg spørger sig om Roskilde. Jeg mener, seriøst. Altså, ja, nej, jeg har sagt. Den er halv nu. Vi skal afsted. Vi har Morgan. Fire, tusind tak for rundvisningen. Altså, flot camp. Ja, selvfølgelig. Det er vores spor. Halle, hvis du gerne vil se noget. Nå, men kort og godt, campområdet, det er kæmpe. Det er godkendt. Og I går aldrig for mig igen, psykopater. Alvor! Snikkershop! Det er snikkershop! Det tager et billede! Han går fast, han bliver. Så er det deroppe. Det er jeg glad for. Vi har fået et lille problem. Skal i bank. Men der er en, der... Er du redningsmanden? Jeg kunne mærke det. Du kunne mærke, der er en, der har infiltreret. Det er sygt. Jeg skal tisse igen. Det her. Du skriver til mig. Det er Martin fra X-Factor. Hvem fanden er Martin? Ikke Martin Jensen, ham den OG Martin. Savior. Save us. Hvorfor har vi det ikke så fedt? Hvad er det, hvorfor har vi det ikke så fedt? Hvad har du taget, som jeg ikke har taget? Hvad er det, jeg har sagt, der ikke passer? Altså, hvorfor har de det fedt, at vi ikke har fedt? Har du taget noget, jeg ikke har taget? Nej, det har du ikke. Hvad har jeg taget, som ikke passer? Ja, hvad har jeg taget, der ikke passer? Ja. Skal tage hjem af. Ja, det var en meget, meget kort vlog, føler jeg. Der skete rigtig meget. Vi starter men meget vi igen. Men vi kan jo faktisk bare følge den der vej rundt om. Jeg skal bil med. Det kan vi måske godt. Vi kan i hvert fald parkere lidt tættere på. Tættere på hvad? Hovedengang. Altså, jeg tror, vi skal tage hjem nu. Nå. Det tror jeg, at der skal ikke mere i aften, folk vil gå i seng. Hør, jeg står under mit jeg får besked under mit show om, at jeg skal skrue ned, fordi folk prøver at sove. Det sagde Musøs på dag 1, og så folk de sidder og skriver, Jack, jeg prøver på at sove. Ja, klokken er 1, kammerater, du har købt billet til Smukfest. Fuck, hvor fedt, men jeg har da lyst til at gå i seng klokken 1 hver dag, og så spise fucking havregryn til morgenmad hver dag. Gider ikke sådan en useriøs opdragelse, mand. Hold kæft, mand. Så har jeg lige været og stået derinde og fucking DJ'et og stået og opdraget på alle de unge mennesker. Og så har der været en eller anden okinok ude i sit telt, der ikke lige har fået opdragelse med. Næste gang, så ved du alt, hvad jeg spørger om. Jeg har ført fravær på dig. Jeg kender dig. Jeg kender din familie. Og jeg ved, hvor I bor. I bor meget lækkert. Det er lidt chelou på. Nu skal jeg hjem og have bulderknuder. Der er håndklæder med hjem. Jack er håndklæder. Det bliver jeg glad for. Så det er jo sådan noget her, der er sjovt, ikke? Det har man lige fået sådan noget her med. Det synes jeg faktisk er fucking nice. Der skulle lige have været sådan et lille smukfestlogo på, så man også kunne se der sådan noget. Det er der. Er der det? Der er et kæmpe smukfestlogo. Der er et kæmpe logo på den. Prøv at folde det ud. Du kan jo så selvfølgelig ikke selv se det. Hvorfor? Jeg holder det for dig. Hvor er det hen? Det er på en af siderne. Måske... Nå, er det sådan lidt, nej, det er sådan lidt, der er lagt i. Når det er trygt i. Altså omvendt. Står der smuk. Jeg kan lige prøve... Sådan der står. Hvad er det, der foregår? Der står sådan smuk. Det er sådan lige trygt ned i. Det er meget svært at se. Nå, vi skal lige ind og sige farvel og have et billede. Ja. Og det var det for vloggen. Så er bilen pakket, og så er det ellers bare... Tak for i dag, og tak til alle jer, der mødte op på Smukfest. Det var fandme en kæmpe fest, det der. Det var nok det mest sindssyge, jeg har prøvet rigtig længe. Tusind tak, og tak til Smukfest for at booke mig også. Ses derude.